Hvis jeg skal anbefale én ting, jeg synes, folk skal tjekke ud, så, så tager jeg Akira, som er en japansk tegnefilm fra 80'erne. Det tror jeg. Jeg tror, det er... For mig har den gjort vildt meget. Jeg har set den så mange gange. Jeg synes, den er så fascinerende. Den er så smukt lavet. Musikken er vanvittigt smuk i den. Den har en flot historie. Altså, det er bare en vildt fed film. Og så i forhold til, at det er en tegnefilm, at det er en slags voksen tegnefilm, at det er en seriøs tegnefilm, og at man fra ud fra den måske kan blive introduceret til en verden af lidt mere seriøse tegnefilm, fordi der bliver virkelig lavet mange, og der bliver lavet nogen, der er så, altså når vi snakker æstetik og det visuelle univers og historie, der er virkelig mange ting, man kan ligesom få ud af at lave noget, der ikke er til børn, men er faktisk åbnet op for et voksen publikum. Der synes jeg, at Akira er et godt bud.